Hvad fanden er nu? Gå væk fra mig! Ved du hvad, du skal ud af min bil nu. Ud med dig for helvede. Gå nu ud med dig. Ja, ja, ja. Hvor fanden bønder I? Nej, hallo mand! Hvad fanden? Man er der kraftarme hele tiden, mand! Hvad fanden skal vi gøre, mand? Det er sgu da helt fucked up, det er her, mand! Ej, ej, mand. Pas, mand. Hjælp mig. Fuck! Fuck! Så du er jo fucking nøje, mand, er der? Fucking hele tiden, mand! Patrick? Ja, nu skal han bare dø. Hold lige min nøgle. Ja. Det er sgu godt. Du er så færdig. Nej! Nå, det var det. Tak for hjælpen. Har du de der penge? Ja, der er 25 kroner, vi har afsat. Det hele er der. Det hele er der. Ja, tak skal du have. Det er godt. Du ringer bare en anden gang. Det er i orden. Ses. Ja, så fucking ondt, mand.